De imposter nu. Kom nu. Ja! Imposter! Sådan! Men det er bare ikke mig, der skal report, fordi... Nej, det er bare ikke mig, der skal self-reporte eller noget. Nej. Det er ham, der ryger ud. Nu er det ham der ryger ud. Jeg synes virkelig, han skal ryge ud. GG. Hvorfor skriver han GG? Hold op med at skrive GG. Nu er det altså ikke noget. Det er så fedt, jeg bliver imposter den her gang. Stemmer vi ham ud. Godt, vi er nødt til at stemme ham ud. Jeg er faktisk en ko. Jeg er faktisk en slags ko. Bare ikke en normal ko. Kom nu, stem nu på ham. Please stem på ham, det er ham der. Det regner, mand. Det gør jeg har min dragt heroppe. Kom nu, gutters. Stem på ham, mate. Okay, der er 3, der mangler at stemme. Yeah. Hvorfor er der nogen, der stemmer på mig? Ses. Der er en, der stemmer på mig, og jeg ved ikke helt, hvad jeg mener med det var. Hvorfor er vi så langsomme, desuden? Okay. Så bliver det. Godt. Sådan der. Så lavede vi lige som om vi laver en task. Hov. Helt. Nej, hvad laver jeg? Okay, nu håber jeg, de stemmer ham ud, fordi det var ham, der reported. Så håber jeg, de stemmer ham ud. Det er ikke mig, det er ikke mig. Og jeg fik det blive imposter. Og vi er så mange. Det er alt det gode. Det er det bedste, når vi er så mange, og det er bare mig, der bliver imposter. Lige sige, det ikke er mig, I stemmer på. Det var ham, der reportede, og han er så lang tid om at bestemme. Men måske kan han ikke huske, hvem det var. Måske tror han, det var ham, der var på cowboy. Han har jo også en lidt rød farve. Det kunne faktisk godt være godt. Så jeg aner ikke, hvad jeg skriver. Banana! Hvorfor er der nogen, der stemmer på mig? Hvorfor stemmer grøn overhovedet på mig? Det var ikke ham, der reportede det. Hende der lille, det var hende, der reportede det. Hun stemmede ikke engang på mig. Okay. Så kunne tage. Jamen, jeg tror det. Godt. Så lukker vi os lige. Nej. Jeg kom lige til at stå lyden fra. Kan lige nå kildkulter. Jeg er virkelig dårlig imposter lige nu. Men jeg håber, de skal tro, det er de andre. Jeg tror, jeg skip. Jeg skipper den her gang. Jeg skipper.
Ej, jeg stemmer på ham der. Come on. Ej, nu ham der mangler stemme igen. Det er til mand. Was none of them plastic. Så må det ret godt at være plastik, ikke? Kan jeg så på se? Godt, ved lige så god. At den lige var lukket for os. Vent. Nej, jeg har ikke mere. Det er fordi, jeg skulle lige have tid. Kommer det igen? Hey. Jeg kan ikke huske, hvor jeg killede den anden body. Jeg har i hvert fald åbenbart lige noget, de skal lave her. Står du der? Jeg nåede lige præcis ikke at kille hende. Jeg skulle have nået at kille hende. Hvad var det der report? Nu er der ingen, der summer på mig. Det er godt. Det er godt. Jeg kan ikke trykke nu. Laver du vel? Hvorfor trykker han? Nobody found. Vi stemmer ham ud. Det kunne være så vildt, hvis jeg kunne vinde over alle de her 15 her. Jeg bare lige vandt. Det tror jeg faktisk ikke kommer til at ske. Ja, farvel. Okay. Jeg mangler seriøst bare at dræbe 2, og så har jeg vundet hele det her game her. Please. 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 Please no. Okay, vi stemmer ham ud. Hvis vi stemmer ham ud, så er vi nemlig kun 3. Det er det bedste, vi kan være. Skal vi jo også få skib? Gå se, kom nu. Stem nu. Der er faktisk nogle følgere, der står og venter på, at du stemmer, ven. Come on, man. Kom nu.
Kom nu, mate. Du kan godt det her. Ham der, de skrev, at det var mig, der killede. Og hvorfor stemmede de ham så ud? Det er jo ikke mig, det der. Tror de, det er mig? Yes. Easy kill. Jeg var seriøst lige igennem.